Boris, har du ludomani? Ja, jeg har ludomani, og det har jeg så haft igennem en længere periode nu. Det har været rigtig hårdt for mig med Heidi, som har kørt på mig i lang tid og smidt mig ud i vores værelse og det hele. Ja, og det er faktisk gået helt værd sådan, at jeg har prøvet at tage selvmord af det. Ja. Og nu har jeg så været 2 måneder uden pengespil. Men det er stadig rigtig, rigtig hårdt. Rigtig svært. Ja. Hvordan starter det hele? Jamen, altså med min ludomani, eller hvad? Ja, præcis. Jamen altså, det hele startede med en gang, hvor min kammerat Kasper, og han kommer ind på døren her, og så spurgte han, om jeg ikke ville over til ham en aften. Og så da vi kom over, så havde han så lavet en profil inde på Danske Spil. Og det hyggede vi altså meget med, og vi startede faktisk med at vinde, vandt 10.000 første dag. Jeg følte mig bare så høj på det, fordi det var bare så mange penge, jeg kunne have. Jeg havde så mange penge. Så derfor gik jeg hjem, og så havde vi sat nogle penge over på min. Men til at starte med, så vandt jeg så sindssygt mange penge, altså det var helt sindssygt. Men så langsomt, så begyndte jeg at tabe. Og så havde jeg været minus 200, og det blev langsomt til over 1000, flere tusind kroner. Og det gik fuldstændig græsalt. Så det med Heidi og hele det indtil jeg var ikke tale mere, altså. Og så også nødt til at komme behandlingen. Ja. Nu, jeg håber det bliver bedre nu. Bare en dag, hvis nu jeg skal lave noget, så får jeg bare spilletræning tilbage igen, altså. Det var så forfærdeligt. Jeg er nødt til at tjekke det. Jeg kan simpelthen ikke klare det mere. Ja, altså. Heidi vil også ud af vores seng, af vores værelse. Det er simpelthen. Hun vil simpelthen ikke så meget med at gøre med, hun synes, jeg er en skodbanan, som hun siger. Så jeg vil nødt til at tjekke den i morgen. Det er simpelthen nogle gode inde på os. Men jeg er simpelthen nødt til, at jeg kan ikke klare det mere. Montenegro. Nej. Skal jeg nu? Ja, sådan her. Og Rumænien. Hvis nu Rumænien vinder over Uruguay, giver 3 gange tilbage. Sætter vi fanden på. Sætter vi fanden ud. Det er de sidste penge, du har. Du kan vinde 1.700 for 75 kroner. Du gør det, fandme, du gør det. Så er det fantastisk, mand. Sådan der. Fantastisk. Sådan, kom nu. Godmorgen, Boris. Ja, godmorgen. Nu er jeg også. Skal jeg fandme ikke? Nej. Må bare vand. Hvor satan. Lorte pæst igen. Nej. Hvad må have lige til det her? Shit. Fuck. Det er min sidste 500 kroner. Fuck. Hvad gør jeg? Hvad gør jeg for det satan, mand? Jeg håber, hun ikke opdager noget. Skal vi lige gå op og hilse på Heidi til mig på sit årsigt til dig. Ja, godmorgen Heidi. Godmorgen, Boris. Nå, okay, godmorgen. Går det godt med dig? Det går fandme, det går godt, mand. For jeg skal du bare holde en kæft, Boris. Skal du ikke hente noget? Skal du ikke hente noget morgenbrød eller et eller andet? Nu skal jeg nok. Roligt, Heidi, det skal jeg nok gøre.
Hvordan kan du være gjort med de 500 kroner, det ikke gav dig i går? Jamen altså, jeg har jo det, jeg vil snakke om, altså. Jeg kommer til at bruge dem inde på vores spil. Hvad fanden har du gjort med de 500 kroner? Undskyld. Undskyld. Du må ikke gøre det med mig. Undskyld. Jeg har taget mig ud i hus. Og hvad siger jeg her om? Og jeg var heldig i dag. Nok lige til skrabeløjet. Yes. Yes, man. De skal fandme vinde. Gør det alt sammen godt igen med Heidi. Men hvad er nu det her for noget? Betalingsservice Stofa.